Okay. En sjov edderkop, eller skyder græshoppe, der er ret klodset, når den hopper. Boing! Ja. Hvor er den nu? Ja, den er her. Ja, den ligner sådan en sten. Ja. Ja, muligvis så er det også en stengræshop, som, ja, som Jonas hans far snakkede om. Men jeg er ikke helt sikker, men altså, kæft mig, hvor den er svag. Det kan godt være, man skal... Nå, det er det da nok, for den er også vinkelvis. Jeg skal have nærbilledet af den, inden du signerer den igen. Hvor var den henne? Det er ikke sikkert. Der. Ja, nu kan jeg kun se dine fingre. Ja. Så lidt højere op. Lidt højere op. Der. Det er hele den der. Det er den der klump. Der er der en græshoppe. Yep. Det kan man jo ikke se. Nej. Prøv at dutte til den igen. Den vil ikke lege med dig mere. Nej, nu gider den ikke mere. Den har nok brugt alt den. Jo. Oh.